tænke mig at vide, om der er nogen, fordi jeg kan se, at der er en masse unge mennesker i aften. I kan godt høre, at vi er vant til sådan at spille for, ja, ikke for at fornærme nogen, men sådan det lidt ældre publikum. Så det er dejligt at se, at der også er så mange unge, og også stort velkommen til dem, som også er lidt ældre. Det jeg mener, der bliver spurgt hernede fra, hvad fanden jeg mener med det. Og jeg mener bare, at vi er glade for at se, at der kommer så mange mennesker, uanset hvor gamle jeg er. Okay, nu kommer pointen her. Jeg kan godt høre, at jeg prøver sådan ligesom på at bygge en spænding op. Og det håber jeg, det lykkes. Men pointen det er, hvis der er nogen, der er på date, så kommer der sådan lidt en sjæl og noget her. Så kan man jo danse noget kinddans, hvis man har lyst til det. Og den går nemlig også over noget lidt vildere senere. Sådan en fin kombination. Ellers en mobiltelefon eventuelt. Så længe vi bare på lydløs.